the plane at LAX with the cream in my cardigan. West to the land of fame excess. Am I gonna fit in? Jumped in the cab, here I am for the first time. Look to my right and I see the Hollywood sign. This is all so crazy. Everybody seems so famous. Hej But Gud, I'm excited and I'm feeling kind of homesick. I told my teacher and I'm nervous. It's when the taxi Nu er det comes bare on the radio and it changes. den går det. Nu har vi været herovre i et par uger, tror jeg. Yes. Og det går bare super. Det går skide godt. Vi har fået nogle kanonfamilier Jeps og venner. og venner. Dem må du høre mere om en anden dag. Ja, det er lidt nogle specielle typer. Men vi har begge to haft første skoledag, og det gik rigtig godt. Det var en rigtig god dag. Speciel oplevelse. Ja. Og det var rigtig, ja, der mødte vi mange nye mennesker. Yes. Godt. Specielle mennesker. Nå, men vi håber, du har det godt. Ja, rigtig godt. Og det går godt på VG. På VG, ja. Vi håber, du hygger dig. Ja, mit engelsk, det er, som det plejer at være. Jeg kan sige, my name is Sophie. Og en anden her, hun kører med klatten. Hun er en rigtig howdy girl. Det var god. Ja. Okay. Nå. Så det er bare Toppen af poppen. med poppen. Og det er bare fest og farver. Skål. Skål. Og så stiller vi den igen. Godt. Nå, men Så håber vi, at vi får den her, så vi kan lige tage den, når vi er færdige. Ja, det håber vi på. Yes. Men vi vil bare sige, at vi savner dig. Rigtig meget. Og vi håber, du har det rigtig godt. Yes. Hej hej.